Hej. I den her video, der vil jeg fortælle lidt om, hvad binomialfordeling det er for noget. Og man taler om et binomialt eksperiment, eller et binomialt forsøg. Og et binomialt eksperiment, det er, når man tager det, man kalder et basisforsøg, det vil sige sådan en enkelt afgrænset forsøg, og så gentager man det en række gange. Og så skal der gælde to ting. For det første, så skal de her basisforsøg her, de skal være uafhængige af hinanden. De skal være uafhængige. Uav. Det er lige en forkortelse for uafhængige. Det er den ene ting. Og så er der den anden ting. Det er, at man skal kunne dele udfaldene op i to mulige udfald. Kun to. Og det kalder man for succes og fiasko. Og nu siger jeg meget bevidst, at man skal kunne dele det op, endelig, fordi altså, som regel så er det jo noget, man selv sådan, definerer sig ud af, hvad det er, man gerne vil have succes, og hvad man gerne vil have til at være fiasko. Godt. Så taler man om noget, der hedder primær sandsynlighed. Primær sandsynlighed, som man betegner med P, og det er jo så sandsynligheden for at få succes i et enkelt basisforsøg. Og så er der selvfølgelig også en sandsynlighed for at få fiasko. Og eftersom der kun er de to udfald, så må sandsynligheden for succes lagt sammen med sandsynligheden for fiasko, det må give 1, ikke? Det vil sige 100%. Så det vil sige, når sandsynligheden for succes, det er p, jamen så må vi kunne skrive sandsynligheden for fiasko som 1 minus p. Sådan der. Så det er sådan overordnet set definitionen på, hvad et binomialt eksperiment er for noget. Godt. Nu kommer der lige to eksempler her. Eksempel 1. Yes. Lad os forestille os, at vi er til julefrokost, og vi spiller sådan noget pakkeleje. Der. Og det er jo noget med en terning, der bliver sendt rundt. Ikke? Sådan der. Så slår man den, og så hvis man slår en 6'er, så må man tage en pakke. Og det gør man så et eller andet antal gange, indtil uret ikke ringer. Så det er i hvert fald, vi slår med den, ikke? Det er et basis eksperiment, det bliver gentaget et eller andet gang. Og lad os se, er de forsøg, eller de basisforsøg, er de uafhængige? Det er de jo ikke, fordi terningen kan jo ikke huske, hvad jeg lige har slået. Så sandsynligheden for at slå en 6'er, den bliver jo ved med at være en 6'edel, ligegyldigt hvor mange gange jeg har slået med den. Så den er i hvert fald god nok. Er der to udfald? Ja, altså det kan godt være, at der er 6 forskellige sider på den, ikke? Men det vi er jo ligeglade med, om vi slår en 2 eller en 4, vi vil bare gerne slå en 6'er. Så det vil sige, at en 6 er det succes, alt andet det kan være ligegyldigt, det er fiasko. Ikke? Så det vil sige, at den er reduceret til to mulige udfald. Altså er pakkelej, det er et glimrende eksempel på et binomialt eksperiment. Så kommer der lige et eksempel mere der. Der er sådan et kortspil, der hedder over eller under. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad det går ud på. Altså, men det er jo nok noget med at trække et kort, og så er det over eller under. Sådan der. Så lad os forestille os, at det handler om, altså jeg skal trække et kort, og skal se, om det er over eller under en 10'er. Ikke? Så det vil sige, at hvis det er billedkort, så er det over, så er det mega godt. Hvis det ikke er billedkort, så er det under, og så er det ikke ret godt. Så, og det gør man så et antal gange. Ikke? Og der kan man i hvert fald godt dele det op i succes og fiasko. Ikke? Fordi billedkort, det vil være succes, og fiasko, det vil være et eller andet. Så den er sådan set opfyldt. Men basisforsøgene, de er ikke uafhængige. Fordi at man kan sige, når jeg har et spil kort, 52 kort, og jeg så trækker et kort derudfra, så er sandsynligheden, den vil så være 3 ud af 13. For hver 13 kort, så er der 3 af dem, der er billedkort, for at få en succes. Det er i hvert fald første gang. Men anden gang, jeg så trækker, så er der jo lige pludselig kun 51 kort tilbage, og der er kun 11 billedkort tilbage. Så det vil sige, så vil den altså 11 ud af 51. Og de der, de er ikke ens. Så det vil sige, at sandsynligheden ændrer sig. Med andre ord, så er det der over eller under spil der, det er ikke et binomialt eksperiment. Godt. Så er der en sætning, som siger noget om, hvordan vi kan udregne binomiale sandsynligheder. Og den kommer her. Sætning. Der.
Godt. Vi lader stor X her, det er en stokastisk variabel, som måler antallet af succeser. Succeser ud af en mulig. Det er hørt inden det der. Yes. Og P, det er den primære sandsynlighed. Ja, jeg har altså godt nok skrevet derovre. Altså, nu skriver jeg lige igen, sådan at man lige er præcis her. Primære sandsynlighed. Godt. Så gælder der, at sandsynligheden for at få R succeser, det vil sige, at den stokastiske variabel, den tager værdien R, ud af de her n mulige, den er N over R, binomialkoefficienten, ikke? Og så er det så gange med den primære sandsynlighed opløftet R, og så gange med sandsynligheden for fiasko. Den er, ikke? 1 minus P opløftet i N minus R. Yes. Så det her, det er den nok mest centrale sætning inden for det her emne. Så vi skal lige have et eksempel på, hvordan det er brugt. Så nu kommer der et eksempel 3 her. Ja, og lad os sige, at der kaster man terning. Det er et basisforsøg. Jeg er interesseret i, om det er en 6'er eller det ikke er. Så det vil sige, at succes det vil være en 6'er, og fiasko det vil være en mulig. Og jeg kaster med en 5 line. Så gælder der, at n den er lige med 5, ikke? Og den primære sandsynligheden for at få 6 i et kast, den er en 6'er. Og så er jeg interesseret i, hvad er sandsynligheden for at få 2 sekser ud af de her 5 kast her. Så R det må være 2. Godt, så indsætter vi den her formel her. Så sandsynligheden for, at den stokastiske variabel tager værdien 2, den er så binomialkoefficienten. 5 over 2 gange med den primære sandsynlighed, en 6. del, som skal opløftes i 2, og så 1 minus p, ikke? 1 minus en 6. del opløftet i 5 minus 2. Yes. Og så er det bare at regne. Og hvad er det nu, det betyder det her? Den der, det er jo virkeligheden, at man tager 5 fakultet, det vil sige 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange 1, og så dividerer man det med 2 fakultet, gange med 5 minus 2 fakultet, det vil sige 3 fakultet. Yes. Godt, og det her, det var så en 6. del i anden, og 1 minus en 6. del, det er 5 6. del. Og 5 minus 2, det er 3. Godt, så begynder vi at regne. 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange 1, det giver 120. 2 gange 1, det giver 2. Og så 3 gange 2 gange 1, det er 6. Det giver 12. 120 over 12, det er 10. Der. Og en 6. del i anden, det er en 36. del. Sådan der. Og så til sidst den her, ikke? Så det, der tager vi jo tælleren opløftet i tredje, og nævneren opløftet i tredje. Så 5 i tredje, det er 125, og 6 i tredje, det er 198. Så det vil sige 125 over 198. Sådan. Så har vi i hvert fald lige fået det skrevet ud til noget som sådan, bare nogle tal. Og nu har jeg lavet det på en nummerregner. Så det her, det giver, 0, det giver sådan cirka i hvert fald, cirka 0,16. Det vil sige, at sandsynligheden er cirka 16% for at få 2 sekser ud af 5 kast med terning. Yes. Den her sætning her, den kan man se et bevis for i en anden video, hvis man er interesseret i det. Tak for det.